Hej alle sammen, velkommen til The Gaming of Hell. Yes, det er min nye YouTube-kanal. Der vil komme en masse forskellige gaming, sådan noget som Minecraft, som vi ser her. Feed the Beast måske. Mountain Blade, et andet godt spil. Så har vi Sleeping Dogs, Far Cry måske. Just Cause 2, Left 4 Dead. The Settlers, Raisin of an Empire. Alt sådan noget god gaming. Måske noget 4-3 hedder det. Måske til playthrough med mine venner. Jeg har faktisk spillet det igennem på en anden kanal, men der vil være et link til den i the description. I må gerne gå ud og tjekke os ud derinde også. Jeg tænkte bare nu på side, jeg har også lavet en kanal selv, så det har jeg gjort. Så ja, den I ser her, det er min lille build-verden, jeg er i gang med her på kørende. Det er et map, jeg har downloadet, og så er det hus, jeg bygger herinde, som er bygget her. Og selvfølgelig en ting til. Skal beklage, at I kan se min bar hernede og det heroppe. Det er ikke rigtig noget på ved. Så. Jeg vil egentlig bare sige velkommen til kanalen. Så. Håber I vil nyde de videoer, der kommer op her. Efter den her. Så. See ya!